gang med genopsætningen til ekstra, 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 super ekstra tur af mit show, Plagiat, mit første soloshow. Årene til at showet bliver fedt. Vi tager dem alle sammen, fra 10 til 1, altså 10. Det folk kan forvente, som ikke har set Plagiat, det er et fedt show. 12 minutter sang, musik, der er lidt dans, der er jokes, der er stand-up, der er revy-agtige ting og sager. Det er masser af god komik. Du elsker det, Ole. Nej, jeg er bare sat her. Nej, men hold væk med det her rum og pis der. Det er fint, Melissa Denise. Vil du være sød og sige nøjagtigt det samme, mens du tager blusen af? Det kan jeg sagtens. Og det, der er fantastisk ved at være på turné, det er jo, at vi mødes. Ja, og mig, Anja, som spiller klaver. Vi har en hel aften sammen, hvor vi bare skal hygge os og have det sket. Det er jo det fantastiske ved at være ude live. Vi har aftalt et kodeord her, Thomas. Hvordan går i gang? Boing, boing. Ja, det er bare, at du siger... At det er sådan, at når så ekstremt mange vil over på turen her, så ved vi jo godt, at det er fordi, jeg er i Danmark på det sidste, har udviklet mig til at være lidt af et sex-symbol. Så mødes vi igen, James Bond, du. Og denne gang er du chanceløs imod min kaskade af vandet vittigheder fra krigens tid. Og jeg glæder mig som et lille barn til at komme tilbage på landevejene med Plagiat-showet. Det har været en fest indtil nu. Jeg håber, den sidste tur bliver fantastisk. Og det er simpelthen fordi, at Fjordregn havde været mere passende øgenavn. Det er mig, ej. Er det ikke bedre, hvis Spejhul op i spionet, som er der smad? I love it! Nej. Ja. Per Svang, som jeg lavede. Lyst til det, som jeg kan være stensikker på, det var Per Pallesen. Han overspillede med cirka 400. Så kom nu, venner. I skal ind og se Plagiat. I skal se mit første soloshow live ude i landet. Mig, Anja, opleves lys, lamper. Plagiat med Andreas Bo. Han er god. Vi kommer til en by nær dig og siger...